Det var en polka. Og ligesom det meste af den musik, I skal høre i aften, så kommer den fra Dwights morfar. Han emigrerede fra Vendsyssel tilbage i 1893 til Iowa. Og heldigvis blev han ved med at spille de her Vendsyssel-melodier hele sit liv. Og da han gik på pension, så flyttede han ind hos Dwight, som på det tidspunkt var 12 år gammel. Og så fik Dwight og morfaren jo rigtig god tid til at spille musik sammen. Jeg vil godt spille med Dwight Lang klassiker, der hedder Two Part Waltz.